Kapitel 1. En ny verden. Regnen faldt tæt på Fortnite-øen, og torden brølede som et udfordrende skrald fra battlebussens motor. Jonesy stod på kanten af øen, med sin pickaxe i hånden og et blik fyldt med beslutsomhed. Han stirrede ud i det ukendte. Han kunne mærke spændingen krible i hans mave, men også en dyb uro. Han var en legende i Fortnite-verdenen, kendt for sin dygtighed og taktiske snilde. Hans slidte rustning havde sit bedre dage. Tegn på kamp og stabasser var tydelige. Jeg er Jonesy. En garvet Fortnite-spiller og en sand mester i kunsten af at overleve på øen. Jeg har samlet utallige Victory Royales og har et ry som en frygtløs krigsherre. Men denne aften føles anderledes. Noget dunkelt lurer i kulissen, og jeg kan ikke ryste fornemmelsen af, at vi står over for noget større end nogensinde før. Lad mig tage dig med til Fortnite-øen. Et sted fyldt med spænding, fare og utallige muligheder. Øen er en konstant slagmark, hvor spillere fra hele verden kæmper om at blive den sidste overlevende. Det er et sted, hvor færdigheder, strategi og held afgør alt. Som solen forsvinder bag horisonten, samler mine medspillere og jeg os omkring lejrbål for at hele og dele historier om vores seneste eventyr. Det er her, vi hører om mysteriet, der vil ændre alt. Et rygte går gennem lejren om, at et mystisk lys, der ses på himlen om natten. Nogle siger, det er en ny begivenhed, der vil ændre øen for altid. Andre mener, det er et tegn på noget langt mere ondsindet. Som om det kan være parallelle universer, hvor Zero Point hiver sine digitale kopier fra og indsætter som bots i Fortnite-verdenen. Og at Black Knights originale skin er det eneste, som ved, hvad man skal gøre for at stoppe Zero Point. Jeg kan ikke ignorere det. Jeg er drevet af nysgerrighed, og som leder af vores gruppe føler jeg en særlig forpligtelse til at undersøge det. Mens mine medspillere fortsætter med at fortælle historier og grine ved bålet, beslutter jeg mig for at udforske mysteriet. Jeg tager min pickaxe og bevæger mig ud i natten, hvor det mystiske lys fortsat stråler mod himlen. Jo tættere jeg kommer på lyset, jo mere uforklarligt bliver det. Det er som om det ikke passer ind i nogle af de kendte begivenheder i Fortnite-øens historie. Jeg føler mig som en skattejæger på udkig efter noget, som ingen nogensinde har set før. Mens jeg nærmer mig lyskilden, begynder det at blive tydeligt, at det ikke er en almindelig begivenhed. Det er som en portal åbner sig i himlen, og jeg kan mærke den magiske energi, der stråler ud fra den. En frygtløs krigsherre som mig er ikke bange for noget, men jeg må indrømme, at jeg føler mig overvældet af det ukendte. Pludselig, uden varsel, suger portalen mig ind i sig. Jeg mister kontakten med min pickaxe, og alt omkring mig bliver sløret. Jeg er fanget i en strøm af lys og energi, og jeg ved ikke, hvor jeg ender. Det er begyndelsen på en rejse, der vil ændre mit liv og hele Fortnite-universet for altid. Jonesy mærkede, at hans hjerte begyndte at banke hårdere af spænding og frygt, og at han blev overvældet af følelsen af, at hans eventyr lige var begyndt. On Fortnite Island's ground, Jonesy stands there, his heart making a sound. In the storm he fights with all his might.